Det her, det er jo sådan en helt almindelig morgen her hos os. Altså her hos Storkvistborg. Nu står jeg med Louis hernede. Han snuser lidt til Bettina. Han er en lap, et år gammel, og har jo sindssygt svært ved at komme på indkald og alle mulige andre ting. Og ham går vi jo ind og træner. Men det er en helt almindelig morgen, det her. Alle har været ude. Louis er den sidste i dag. Og det, jeg godt vil opnå med ham, det er rent faktisk, at hvis I ser den her snor, den er bare 10 meter lang. Og jeg vil gerne have ham til at tulle. Jeg vil gerne have ham til at være i nærheden af mig. Det har vi selvfølgelig godt trænet. Vi har også trænet i de 6 øvelser og alle mulige andre ting. Det er klart. Men det her med indkald, han kan slet ikke høre sit navn. Du ved, min næse er i jorden, jeg er bare væk. Altså han er, ikke? Og det går jeg og tuller lidt med her om morgenen også. Nu når vi alligevel bare er ude og tisse og prutte og det der, som vi alligevel bare skal. Men for mig er alle ture er træning. Også selvom vi bare tisser. Også selvom vi bare prutter. Så er det træning. Så nu kan I prøve at se nu... Ja, et minut, eller to, eller tre, eller hvor meget, der nu bliver filmet. Så laver jeg noget med Louis. Så lige så stille og roligt. Og det handler om indkald. Det handler om at være sammen. Det handler om, at det kan betale sig at komme hen. Det handler om, at vi er sammen på gåturen. Vi går bare ingen steder. Vi er kun på de her 20 gange 10 meter, eller hvor meget der er. Ikke? Så nu går jeg væk fra ham jo. Altså, jeg går lige væk fra Louis. Louis, kom. Det var godt, dreng. Sådan der. Sådan der, skal jeg. Tak. Så kan man lige sige, hvad er det her for en mærkelig øvelse, den her. Jeg lader ham faktisk hente den, uden at det er, at han skal kigge på mig og sådan noget. Men det er, fordi vi er så langt tilbage i træningen, at det er, at han får bare lov. Men øvelsen går faktisk ud på, det er ikke en søgeøvelse det her, det kan lyde sådan. Nu dufter han selvfølgelig til mig, fordi jeg lugter alle mulige hunde. Ikke? Det er ikke en søgeøvelse, selvom jeg beder ham om at søge. Det er faktisk et hjemkald, og det er det, der er det væsentlige i det her. Det er det, der er fokus på, når jeg nu står og laver det her. Så smider jeg bare den der godbid. Søger. Og lige snart han tager godbiden, jeg kigger på hans mund nu. Jeg kigger simpelthen på hans mund, hvornår han... Der havde han den. Kom der. Og så skal han komme hjem igen. Altså kun én. Fuldstændig ligesom vi gør med en dummy. Det er, der er kun én dummy. Det er kun den. Det er dummyen, du skal hente. Det er godbiden. Det er det her sæt nøgler, du skal hente. Eller hvad det er, vi nu har gjort til en god ting. Det er frisbeen. Det er mennesket. Det er... Hvad ved jeg, hvad vi nu laver vores hund til. Så det her... Det er altså hjemkaldet, der er vigtigt. Ja, der er lidt sø i det, men det er ikke det væsentlige. Det væsentlige er at komme hjem igen, når du er færdig med din opgave. Så det var bare lige for at forklare jer lidt om, hvad gik det ud på. Ikke? Og så går han går derover, fordi der var en eller anden lille pose, han fandt derover, som var interessant. Og det, der er det fede, det er, at jeg kan kalde ham væk fra den igen. Ikke?